Hej, det er Janni fra Babylux. Jeg logger lige på her med en rigtig kedelig meddelelse. Det handler om, at jeg har besluttet mig for at lukke butikken og webshoppen her med udgangen af september måned. Og det er selvfølgelig både virkelig ærgerligt og vemodigt, men det bunder også i en tendens, jeg har set igennem en lang periode nu, hvor jeg har lavet forskellige tiltag og flytning og ændring i varesortiment og så videre, men oplever, at der er måske nogle højere magter på spil i markedet, som gør, at kunderne ændrer deres købvaner og prioriteter, og at det er rigtig svært for mig at skabe en bæredygtig forretning. Så det er med blødende hjerte og samtidig også en stor taknemmelighed for de år, jeg har været her, for dem af jer, jeg sådan har fået lov til at følge, eller som har beriget min hverdag på den ene eller den anden måde. Kunder, der er kommet ind og har været gravide, og nogle af os har endda været gravide samtidig, men og har set få jeres børn, og børnene er blevet større, og I er vendt tilbage, og bedsteforældre, der kommer og køber barselsgaver og gaver til børnebørnene, og kommer og køber til endnu et barnebarn, og alle mulige små skønne ting i min hverdag, som jeg bare har været utrolig glad for. Så jeg håber, at I har lyst til at kigge ind her. Jeg starter op her fra fredag den 22. august, hvor du sparer minimum 25% på alt i butikken, og der er altså virkelig mange fine ting og gode tilbud at komme efter. Og så håber jeg, I har lyst til at komme ind og sige farvel og tak, og på gensyn. Så har du gavekort eller tilgodeseddel, så vil jeg anmode om, at du får det brugt senest den 20. september. Så men jeg håber altså, at I kommer ind og lige siger et hej med her i løbet af den næste måneds tid.